I dag tog Røde Kors det første af en hel serie særlige flygtningebyer i brug. Den nye flygtningelandsby ligger i naturskønne omgivelser ved Æbeltoft og nær Kattegats fristende blå bølger. 187 flygtninge fra Bosnien i det tidligere Jugoslavien skiftede i dag adresse fra et nærliggende feriecenter og rykkede med deres sparsomme ejendel ind i 6 huse, der skulle de være i løbet af kun 10 dage. Under flyttearbejde i dag var stemningen præget af både munterhed og jubel. Det er et sted, som rummer utrolig mange muligheder for at lave noget godt sammen med asylansøgerne. Og når det lykkes, så er vi altid stolte. Og jeg tror, at rammerne her er ideelle. Hver familie har sit eget rum. Og her skal for eksempel bo 2 voksne og 3 børn. Hvert hus rummer 35 beboere, som har fælles køkken og også deler bad og toilet. Og de nye faciliteter blev straks taget i øje og udforsket. Som her ved Æbeltoft bliver de kommende flygtningebyer placeret i landlige omgivelser med pæn afstand til nærliggende danske bysamfund. De ligger jo der, hvor det har været muligt at skaffe jord lokalt. Og jeg tror ikke, jeg er ikke så bange for, at det bliver ghettoer. Vi skal være opmærksom på, at det er centret, der skal integreres. Ikke så meget enkeltpersoner, men centret skal integreres i byens liv. Det vil sige, at vi skal have borgerne fra byen til at komme her til arrangementet, og vi skal have vores beboere ud for at deltage i lokalforeningsliv. Og så er der ikke nogen risiko for, at det bliver en ghetto.